Eskild, din fede ko, hvad laver du? De fede falafdyr. Eskild, de fede møglyder. Eller Eskild, du får en i røven Dennis. Du skal ikke svare, Eskild, så tager vi det som ja. Så tager vi som ja, så. Den kan køre 160. Eskild, du har en pæk på størrelse med en, med en lille regner. Så du skal passe på, når lufteren. Alle måger, de er helt vilde. Eskild, de fede har haft dyr. Eskild, de fede møglyder. Mikkel, din tur. Eskild, din forbandede fede satans møgsæk. Det tager vi som ja, hvis du ikke svarer. Er du det? Åbenbart. Eskild. En fed pikhoved. Eskild i møglud. Snotskede. Snotskov. Flet. Fisen. Eskild, får du en hårdt? Får du en hårdt af Dennis? Eskild. Prøv at sige noget lyd igen. Eskild, din forbandede fede ko. Eskild. Ej, den er sgu helt op på 100. 130. Ej, kun på 100. 206. Er der 200, der er 6? Eskild. Altså, det var sgu helt op på 100. Skal vi prøve at vise om den video her? Hej Mikkel. Du ligner noget straldet magelrås. Nej. Hvorfor det? Den kommer altså på